Formålet med nakkeøvelserne er at løse op for spændinger i hals, nakke og skuldre. Det gøres ved skiftevis at strække musklerne og trække dem sammen. Alle bevægelserne skal være langsomme og blide. De må ikke gøre ondt. I første øvelse bøjes hovedet langsomt forover, indtil musklerne strækkes ud. Bliv i denne stilling i godt 10 sekunder. Derefter løftes hovedet op igen, og bevægelsen fortsætter bagover indtil yderpunktet der. Bliv i denne stilling i godt 10 sekunder. Gentag øvelsen. I anden og tredje øvelse laves bevægelserne lige så langsomt som i første øvelse, men vi viser det lidt hurtigere. Stillingerne holdes også godt 10 sekunder, men vi viser det kortere. I anden øvelse drejes hovedet indtil musklerne strækkes ud. Hold stillingen i godt 10 sekunder. Drej hovedet til den anden side på samme måde. Hold stillingen i godt 10 sekunder. Gentag øvelsen. I den tredje øvelse hældes hovedet til siden, indtil musklerne strækkes ud. Hold stillingen i godt 10 sekunder. Hæld hovedet til den anden side, indtil musklerne strækkes ud. Gentag øvelsen. I den fjerde øvelse kombineres de 3 bevægelser. Bøj hovedet forover. Drej og hæld hovedet indtil musklerne strækkes ud. Drej og hæld hovedet til den anden side, indtil musklerne strækkes ud. Gentag øvelsen 4-5 gange. Disse øvelser laves hver dag på et tidspunkt, hvor man har 5-10 minutter.